er så også kommet i hjørnet, de spreder sig godt rundt efter, ja. Ja, Danmarks Fakt Drive In bager. Der ligger altså i Haderslev. Jamen, det er jo lidt udfordret på, jeg faktisk synes, det er en rigtig god bager. Ja, det er fordi, at der flere gange er kommet sådan lidt halvbitre kommentarer fra den tidligere formand for retsudvalget, om han ikke synes, den nye formand gjorde det godt nok. Og nu prøver jeg så at købe mig til retsudvalgets kærlighed ved romkugler. Og det går rigtig godt. Kan man gøre det, så skal jeg nok tage romkugler med. Vi har diskuteret indgående, hvilken type bager det er fra, og det her ikke fra sådan en fin københavner. Bager. Det er for sådan en, hvor... Nej, det er sådan en, du ved, hvor han har stået fartet op ude i, ja, i baggrunden og så lavet. Det er præcis. Du er på tv. Og vi er på tv, for jeg ved, så nu ved alle de mange, der sidder og ser med, om min præference for bager. Velkommen til justitsministeren. Vi skal have et åbent samråd om narkotika i fængsler. Når jeg siger, det er åbent, så er, I skal være opmærksom på alt, hvad I siger, det kan og vil blive brugt imod jer ved senere lejlighed. I skal huske at bruge Teams. Fordi udover dem, der er med i lokalet, så har vi også Rasmus Stocklund og Grena Adsbøl med på Teams. Samrådet er indkaldt på baggrund af spørgsmål BF fra Peter Skov fra Dansk Folkeparti. Derfor vil jeg give ordet til Peter for at motivere samrådsindkaldelsen. Tak for det, og tak til justitsministeren for at møde frem her i dag. Og man kan sige, at emnet for samrådet er højst aktuelt, fordi det handler om kriminalforsorgen og de store udfordringer, massive udfordringer, må man sige, der er i øjeblikket hos kriminalforsorgen. Der er flere ting på spil her. Der mangler fængselsbetjente, det er en grundlæggende ting. Arbejdsvilkårene er ikke gode nok, og antallet af indsatte er ganske enkelt for højt til de institutioner, man har i dag derude. Og så er der et andet stort problem, der også fylder hos fængselsbetjentene, og også hos os, der følger. Hvad der foregår, det er problemerne med indsmugling af narkotika i fængslerne. Og der har vi læst den artikel, der har været omkring tingene, og det er tilsyneladende noget, der er et vedblivende problem. Og man har ikke såkaldte strafceller nok til at kunne markere over for dem, der så gør det. Hvis man finder det nogen, der smugler narkotika ind, eller bruger det derinde, så har man ikke strafceller nok til at kunne markere over for de pågældende med det samme, at det der går ikke, og vi har en øjeblikkelig konsekvens til dig. Så er der også et sikkerhedsmæssigt problem, fordi narkotika i sig selv, ved vi jo godt, hvad det kan betyde af konsekvenser, hvis man indtager det for ens adfærd, ens opførsel. Og den opførsel, som kan komme ud af det, hænger heller ikke sammen med at sidde i fængsel, fordi der har man et hensyn at tage til andre indsatte, og selvfølgelig også de ansatte. Så det, som egentlig ligger på bordet, det er for os her i retsudvalget, i hvert fald for Dansk Folkeparti, altså for os andre, det er, at vi skal sikre, at den tryghed, der skal være i et fængsel for de ansatte, bliver større. Og jeg glæder mig til at høre, hvad justitsministeren kan byde på, fordi der er nogle grundlæggende uløste problemer, som må være i vores allesammens interesse at få løst hurtigst muligt. Tak til Peter Skov. Så giver vi ord til ministeren for besvarelse. Jamen, tak for det, og tak for spørgsmålet, og i virkeligheden også tak for den indledende motivering fra Peter Skovs side, fordi jeg tror, jeg ville nok have valgt andre ord, men den grundlæggende diagnose på, hvad for nogle problemer vi står med i øjeblikket, den tror jeg sådan set er nogenlunde rigtig beskrevet, sådan som Peter lige har gjort det. Det er ikke nogen hemmelighed, at vi har en kriminalforsorg, som er presset til det yderste. Det har vi talt om et par gange i udvalget her, senest på samrådet den 24. juni, altså lige før sommerferien. Og også i pressen har der hen over denne her sommer været beskrivelser af de mange, mange forskellige artede udfordringer, som kriminalforsorgen kæmper med. Så hvis man skal sige det helt kort, den danske kriminalforsorg står i en meget vanskelig situation. Antallet af indsatte har været støt stigende i de seneste år, og kriminalforsorgen har store problemer med at skaffe tilstrækkelige med fængselsbetjente. Og det påvirker ikke alene de indsatte, men også fængselsbetjentene og deres mulighed for at løse arbejdsopgaverne på tilfredsstillende vis, deres arbejdsvilkår osv.
Med finansloven for i år har regeringen givet Kriminalforsorgen en saltvandsindsprøjtning. Vi har afsat 95 millioner kroner i 2021, som skal bruges til at åbne og bemande flere fængselspladser i år og i de kommende år. Det kan vi vende tilbage til. Men det er ikke nok til at løse belægsudfordringerne, sådan som de ser ud i øjeblikket. Her kommer vi til at tage, som man siger i anden sammenhæng, et langt sejt træk for at få Kriminalforsorgen tilbage i balance igen. Flere fængselsbetjente og flere pladser. Flere pladser kræver selvfølgelig også, at der er flere folk, og dermed at vi skal have uddannet flere fængselsbetjente. Og situationen er så, for at gøre ondt værre i de seneste år, der er der stoppet flere fængselsbetjente, end der er blevet uddannet. Så vi har en stor opgave foran os. Spørgsmålet om belægning og bemanding vil være helt, efter min mening, vil være helt centralt i de forhandlinger, vi snart indleder om en ny flerårsaftale. Og her vil det være en bunden opgave for os alle sammen at skabe en aftale, som får Kriminalforsorgen tilbage på ret kurs. Dermed har jeg også før forhandlingerne gået i gang indikeret, hvad der vil fylde i regeringstilgang, nemlig spørgsmålet om belæg og bemanding. Nå. Men lad mig også adressere problemstillingen, som danner baggrund for samrådet, men som Peter også sagde, er også en refleksion af situationen i øvrigt. For det er selv sagt uacceptabelt, at der er indsatte, som smugler narkotika ind i vores fængsler. Derfor er det også vigtigt at slå fast, at fund af indsmuglet narkotika, der hvor man kan fastlægge ejerskabet, og det er en vigtig indskudsætning, altid vil blive anmeldt til politiet. Jeg er optaget af, at de indsatte skal mærke tydelige konsekvenser, hvis de forbryder sig mod de regler, som vi har besluttet, der skal gælde i vores fængsler. Kriminalforsorgen har bekæmpelse af narkotikasmugling som et højt prioriteret indsatsområde. Der foretages løbende selveftersyn, der foretages løbende visitationer. Og når fængselsbetjenten opdager, personalet opdager, at der er en bestemt indsat, som har indsmuglet narkotika, så bliver vedkommende straffet disciplinært. Enten i form af advarsel, bøde eller straf, eller jeg vil bare lige, hvis der er nogen, der tænker, bliver det både anmeldt og bliver der også iværksat disciplinær straf, så er det to forløb, der kører parallelt, så det er sådan, det er. Men jeg anerkender også fuldt ud, at de aktuelle arbejdsvilkår i fængslerne giver fængselsbetjentene svære arbejdsbetingelser i forhold til at sanktionere narkotikaindsmugling. Det høje belæg nødvendiggør blandt andet, at Kriminalforsorgen må bruge alt disponibel kapacitet, altså alle celler til belæg. Og det betyder også, at Kriminalforsorgen i visse tilfælde har svært ved at sende de indsatte i strafcelle, sådan som det blev nævnt før, ligesom to indsatte fra tid til anden, og det sker også i øjeblikket, må dele en celle, som er beregnet til en person. Det er vilkårene, når vi skal skaffe plads til de mange indsatte. Men jeg anerkender, at dobbeltbelæg, altså det, at der er to på samme celle, giver udfordringer. Hvis der for eksempel bliver fundet narkotika i en celle, hvor der sidder to indsatte, så kan det være svært at afgøre, hvem af de to, der har indsmuglet eller ejer narkotikaen. Det samme gør sig for så vidt gældende, når narkotika bliver fundet på fællesarealerne, hvor det jo tit bliver opbevaret netop for at undgå det her med, at det kan identificeres, hvem der ejer det. Det høje belæg og personalemangel forsinker desuden mange steder afvikling af strafceller, det vil sige, som det også blev nævnt fra Peter i indledningen, at man er i en situation, hvor det, at der bliver pålagt en strafcelle, ikke kan eksekveres lige med det samme. Og det kan jo underminere den hurtige og den effektive sanktionering, som disciplinærsystemet bygger på. Så det er selv sagt også et problem. Hertil kommer, at de indsatte hele tiden finder på nye måder at smule narkotika ind på. Kriminalforsorgen skal derfor følge udviklingen tæt for at kunne optimere indsatsen. Fængselsbetjentene forsynes løbende med ny viden om, hvad narkotika er fundet og hvordan det er forsøgt indsmuglet. Hvis stoppet for eksempel er støbt ind i skolen, sålen på en kondisko, så skal der være ekstra fokus på sko, når de indsatte visiteres, ligesom der skal være ekstra fokus på, at indsatte og pårørende ikke bytter sko i forbindelse med besøg osv. Indsatsen underbygges af det, man kalder Kriminalforsorgens efterretningsindsats, hvor Kriminalforsorgen proaktivt arbejder med at skaffe oplysninger om, hvem der står bag indsmugling og hvordan den foregår. Narkotikahunde, urinprøvekontrol er også blandt de redskaber, Kriminalforsorgen beslutter for at komme narkotikaindsmuglingen til livs, ligesom adgangskontroller og visitationer er en stor del af indsatsen.
Medarbejderne har for eksempel mulighed for via urinprøve at forsøge at fastslå forbindelse til det indsmuglede narkotika. Så alt i alt har Kriminalforsorgen altså et stort og skærpet fokus på området. Så foreslår spørgeren, at man indfører kollektiv straf, hvis fængselspersonalet har fundet narkotika og ikke kan afgøre, hvem der er indsmuglet stoffet, så lyder forslaget, at man så skal straffe de indsatte kollektiv. Jeg er meget optaget af, at de indsatte som forbryder sig mod reglerne skal mærke tydelige og hurtige konsekvenser. Og jeg anerkender, ja, som jeg også sagde, at der kan være en udfordring blandt andet på grund af dobbeltbelægning med det. Men jeg mener, at man skal være meget varsom med at straffe indsatte eller for den sags skyld nogen som helst andre for andre folks handlinger. Med forslaget om at indføre kollektiv straf vil der være en meget stor risiko for, at konsekvenserne ved en handling kommer til at ramme skævt og vil gå ud over indsatte, som ikke har gjort noget forkert, blot fordi de sidder i samme celle som gerningsmanden. Det vil stride mod grundlæggende princip i dansk strafferet, nemlig at man er skyldig til det modsatte er bevist. Og man kan vel sige, hvis man nu gjorde det sådan, at man sagde, at hvis der er to i en celle, og der er en, der har begået forbrydelsen, men begge to straffes, så vil man vel nærmest lave garanti for et justitsmord. Og det mener jeg ikke er fordrende, hverken for de ansattes relation til de ældre indsatte eller for den kriminalitetsforebyggende indsats, som skal finde sted i fængslerne i øvrigt, eller for den retssikkerhed, som vi synes, der skal gælde i Danmark. Nå, Kriminalforsorgen står altså i en yderst vanskelig situation, og det er derfor jo en bunden opgave for os politikere at skaffe mere plads i vores fængsler og bedre arbejdsvilkår for vores fængselsbetjente. Men udfordringerne med kapacitet og bemanding er som sagt ikke noget, vi kan knipse væk. Vi kan hverken bygge nye fængsler eller ansætte flere fængselsbetjente fra den ene dag til den anden. Vi må tage mere grundlæggende fat, hvis vi skal løse de udfordringer, Kriminalforsorgen oplever i dag. Der skal handles på den korte bane, og der skal træffes beslutninger, der på den lange bane tager mere grundlæggende fat for at løse problemerne. Jeg er naturligvis helt bevidst om, at det vil koste penge at få bare Kriminalforsorgen tilbage i balance, og derfor er jeg også optaget af, at vi får tilført flere midler til Kriminalforsorgen. Som spørgeren ved, så skal vi snart i gang med at forhandle en ny flerårsaftale for Kriminalforsorgen, og her kan partierne naturligvis spille ind med deres prioriteter. Jeg ser frem til forhandlingerne, og jeg har både et håb og en forventning om, at Folketingets partier vil bidrage til at finde løsninger, som kan sikre en mere robust kriminalforsorg, en kriminalforsorg, som kan være med til at sikre, at flere i fremtiden får et liv uden kriminalitet til gavn for os alle sammens tryghed. Tak for ordet. Tak til ministeren, og før vi giver ordet til udvalgets øvrige medlemmer, så vil jeg give mulighed for, at samrådsspørgeren Peter Skaarup kan stille et opfølgende spørgsmål. Ja, tak for det, og tak til ministeren for besvarelsen her. Når jeg sådan hører det, ministeren siger, så beskriver ministeren egentlig nogenlunde de udfordringer, der er for os, men der, hvor jeg synes, der mangler noget, det er så, hvad gør vi ved det? Altså, hvad vil ministeren gøre ved det? Og vi kan jo godt herover nogle af os, der sidder i såkaldt opposition, komme med alle mulige gode forslag. Det synes jeg egentlig også, vi gør. Men så ikke rigtig ministeren så bider til bolle og siger, at jamen, i forhold til rekrutteringen, så giver vi nu løn under uddannelse fuldt ud, lad os sige det. I forhold til indsats over for narkotika, så opretter vi en særlig narkotikaafdeling, der tager hånd om de udfordringer. I forhold til de ting, der foregår med ulovlig indsmugling, så giver vi jo en ekstra straf til dem, der gør det. Man vil ikke straffe kollektivt, men så straffe dem, der gør det. Der er jo nogle ting, der er nemt at tage føle på egentlig. Og der mangler så, at regeringen gør noget ved det, og det er jo nogle problemer, vi har kendt et stykke tid. Så det er ikke, fordi jeg er født negativ, slet ikke. Jeg tænker bare, vi skal jo også holde ministeren i ørene, ikke? Og det job passer vi så godt vi kan. Når det så er sagt, så vil jeg også sige, at der sidder jo i forhold til belægget antallet af indsatte, i forhold til antallet af ansatte, hvor der er et skævt forhold efterhånden mod tidligere, hvor der var flere ansatte, hvis man ser per indsat tidligere. Jamen i forhold til det skæve forhold, så sidder der jo nogle indsatte i vores fængsler i dag, som egentlig slet ikke hører hjemme her. Der sidder nogle udvisningsdømte, som ikke er danske statsborgere, og afsoner og fylder. Hvorfor skulle de egentlig ikke hjem og afsone eller hen til et tredjeland og afsone? Der kunne jeg godt tænke mig at bede ministeren her i dag svare på, hvad
har regeringen planer på det område? Hvordan får vi dem, der fylder i fængslerne af udenlandske indsatte, hjem til afsoning? Og så kunne jeg altså også godt tænke mig at høre ministeren, om man vil oprette en særskilt narkotikaindsats. Man har jo de her narko, hunde og urinkontrol. Men i det svar, ja, vi har fået her, der synes jeg, det er her fra i år, der synes jeg ikke rigtigt, at det fremgår, at man vil lave en særskilt indsats over for narkotika. Og i øvrigt andre ulovlige effekter, det er jo ikke bare narkotika, det kan også være mobiltelefoner og andet. Endelig vil jeg høre ministeren i den her omgang, hvad man vil gøre i forhold til strafskærpelser. Altså, hvis man smugler narkotika ind i fængslerne, hvilken ekstra straf mener regeringen, det skal give, ud over strafcelle, som jo er man kan diskutere, om det lige er det, man skal bruge, eller en anden øjeblikkelig konsekvens, men uanset det, hvad har regeringen af planer der, når nu det ikke kan lade sig gøre at sende tilstrækkeligt mange i strafcelle, fordi de er indsmuglet narkotika i fængslet? Ministeren. Tak for spørgsmålet. Til det første spørgsmål, hvad gør vi så ved den situation, som der er? Det bliver jo det, som vi skal forholde os til ved de forhandlinger om den nye aftale for kriminalforsorgen, som vi skal forholde os til her i løbet af ganske kort tid. Altså, den eksisterende flerårsaftale udløber med indeværende år, inden da skal vi have en ny aftale på plads. Og der bliver nævnt nogle af de elementer, som er bragt i spil i forhold til at lave en ny aftale, løn under uddannelse, særlige initiativer i forhold til, om man skal lave en særlig afdeling, gøre noget ved de sikkerhedsklasser, vi har i øjeblikket osv. Alt det er temaer, som jo ligger på forhandlingsbordet. Jeg kan godt forstå, at det er også et relevant greb at gøre, og jeg tror, jeg ville gøre det samme, hvis jeg sad der, hvor Peter Skåb sidder, nemlig at prøve at afæske mig nu. Hvad er det så, regeringen kommer til at spille ud med? For det vil facilitere forhandlingspositionen. Og af samme grund tror jeg også, at det vil være relevant for mig at sige, at i løbet af ganske få uger, så kommer vi til at sidde i et fortroligt rum og forhandle om de her ting. Og erfaringerne er fra alle forhandlingerne, at de foregår bedst, når man ikke har offentligheden til at kigge med. Så det tager vi til den tid. Så til det andet spørgsmål, det er om de udvisningsdømte. Det har vi jo haft et særskilt samråd om for ganske kort tid siden. Det er vel et halvt års tid siden efterhånden i marts måned, ikke? Som i øvrigt var indkaldt af Peter Skåb, hvor vi fik lejlighed til at snakke om de muligheder og de udfordringer, der er for at sende folk til afsoning i hjemlandene. Vi arbejder fortfarende på at sikre, at flere udvisningsdømte kan komme til afsoning af de veje, som vi snakkede om ved den lejlighed. Så blev der spurgt om der skal være en særlig narkotikaindsats. Alle sagerne, når der bliver fundet narkotika i cellerne, bliver overdraget til politiet. Og Kriminalforsorgen forsøger, som jeg også sagde, i videst mulig omfang at knytte det fundet narkotika op på den skyldige, så vedkommende kan blive behørigt straffet. Der kan medarbejderen vælge forskellige veje, for eksempel at emballere de fundne effekter og overdrage dem til politiet for nærmere analyse af fingeraftryk eller DNA, altså prøve at bevissikre. Og så er der, som jeg også sagde, eksempler på, at man via urinprøver kan forsøge at fastslå en forbindelse til det indsmuglede narkotika. Hvis det ikke kan afgøres, hvem der står bag indsmuglingen, vil der i øvrigt i vis tilfælde blive foretaget et efterretningsarbejde, og der vil blive sat ekstra fokus på den celle, hvor stofferne blev fundet, ligesom der vil være et øget fokus på besøg osv. Så til spørgsmålet om strafskærpelser. Jeg tror i virkeligheden, at det, som ville være det mest virkningsfulde her, ville være at sikre, at man for eksempel kunne bruge strafceller osv. mere end det er et spørgsmål om at hæve strafniveauet.
Og i øvrigt er en af de udfordringer, som vi kommer til at stå med, er jo, at der er forskellige grunde til, at kriminalforsorgen oplever den her kraftige stigning i belægget, som vi ser i øjeblikket. Det skyldes blandt andet de strafskærpelser, som vi har lavet i forskellige sammenhænge, vi har øget straffen, og dermed at presset på kriminalforsorgen stiger. Det skyldes også i øvrigt, at politiet har fået flere ressourcer, og dermed, at der vil kunne fanges flere. Og så skyldes det også, som Peter Skaarup påpegede, at der er en stigning i antallet af udvisningsdømte og længere ophold i varetægt i øvrigt. Så der er forskellige veje, der også fører til, at vi har den situation, som det har. Jeg synes jo, at det er en af grundene til, at vi skylder hinanden og sikrer at få håndteret situationen i kriminalforsorgen, fordi vi kan jo ikke komme til at befinde os i en situation, hvor vi ikke kan føre den retspolitik, som vi gerne vil, for eksempel med strafskærpelser, fordi vi ikke kan få folk til at afsone den straf, som de bliver idømt. Og det, altså, vi har en real retspolitisk udfordring her med at sikre, at vi skaffer kapaciteten, sådan at vi også kan straffe folk, sådan som vi gerne vil, og at straffen kan blive eksekveret nogenlunde hurtigt. Ja. Tak til ministeren. Så har jeg mig selv på talerlisten. Ministeren nævner, at det vil koste penge at få kriminalforsorgen derhen, hvor vi gerne vil have den, og at regeringen i den sammenhæng har et ønske om at tilføre flere midler. Nu har retsudvalget senere i dag en gennemgang af finanslovsforslaget, men ministeren kunne måske her, også for offentligheden, forklare, hvordan regeringen i deres finanslovsudspil har afspejlet det ønske, justitsministeren har om flere midler til kriminalforsorgen. Den situation, som kriminalforsorgen står i, er, at hvis vi ikke gør noget, så falder bevillingerne kraftigt over de kommende år. Den tidligere regering havde noget, man kaldte omprioriteringsbidrag. Det gik ud på, at man hver år kappede 2% af bevillingerne. Og de skrænter, som det efterlader, er ikke fyldt op endnu. Og det betyder, at vi alt andet lige står i en situation, hvor vi, hvis vi ikke gør noget, vil have en kriminalforsorg, som får færre og færre penge. Det, som der ligger i det oplæg, som vi har lagt frem til finanslov, det er, at vi annullerer omprioriteringsbidraget, at de initiativer, som der er taget, de varige initiativer, bliver videreført, og at udgifterne til allerede besluttede kapacitetsudvidelser også kommer til at fortsætte. Vil det løse problemet? Nej, det vil det ikke. Og dermed er der også lagt en bold hos alle de andre partier i Folketinget, at vi skal komme til at finde ekstra finansiering. Så sagt allerede nu, dem som gerne vil ind og løse kriminalforsorgens problemer, kommer ikke til at sætte sig ned ved et bord, hvor man ikke også selv kommer til at bære noget med til at sikre finansieringen og sikre løsningen fremadrettet. Så jeg vil opfordre alle partier til fordomsfrit at overveje finansieringsveje, som kan hjælpe kriminalforsorgen. Peter Skaarup. Ja, og jeg håber da i hvert fald, at der vil være bred hjælp til regeringen for at komme igennem med noget, der virker for kriminalforsorgen, og fordi det er helt nødvendigt, at der samlet for Folketinget kommer en nødpakke eller nødhjælp ud til kriminalforsorgen. Jeg er blevet præsenteret for nogle af de vagtskemaer, som de ansatte får ud, og de vagter, der er ubesatte, er så markeret med gul, og det er rigtig, rigtig mange. Så man enten må få folk ind til overarbejde på frivilligt eller med tvang, sige til pågældende, at de skal tage de her vagter. Og det er klart, det kan man måske godt gøre i en kort periode. Altså, der kan man måske godt forsvare derhjemme hos familien, at man tager nogle vagter ekstra ud over det antal timer, man har i forvejen. Men over lang tid, og det her er pågået i meget lang tid, der er det enormt belastende, og der risikerer vi, at rigtig mange af de gode folk inden for kriminalforsorgen, som vi gerne vil have, bliver der i mange år, de siger fra, og de stopper. Og det er jo lige præcis situationen i øjeblikket. Og jeg kan godt tænke mig at spørge ministeren, hvad ministeren har tænkt sig at gøre ved den situation, at vi nu mister rigtig mange gode ansatte inden for kriminalforsorgen, der søger andre steder hen,
fordi man simpelthen ikke kan få det enderne til at nå sammen hjemme hos familien med så meget arbejdstid, som der er i øjeblikket, hvis man overhovedet skal følge med inde på jobbet. Ministeren. Og her tror jeg, man bliver nødt til at se det både i det korte perspektiv og det længere perspektiv. De strukturelle udfordringer at løse dem, det kræver nogle mere grundlæggende indsatser. På den korte bane, der har Kriminalforsorgen iværksat en række såkaldte akuttiltag, som skulle kunne tjene til blandt andet at aflaste medarbejderne. Et arbejde, som i øvrigt i høj grad baserer sig på løsningsforslag, som medarbejderne selv er kommet med. Nogle af de forslag, nogle af de elementer, som der ligger, det er jo også noget, vi har været over, det er blandt andet transportbetjentes kørsel med afsonere, som kan frigøre hænder til andre opgaver. Det er, apropos det med vagtplanerne, en tidligere låsning af vagtplanerne for at skabe bedre trivsel. Det er noget af det, som der har været ballade om, det er noget af det, der har været utilfredshed med, at man ikke kender sin arbejdssituation fremadrettet. Så er der en af de ting, som vi vist også har haft samråd om, nemlig det her med anonymisering af medarbejderens navne, så at man ikke risikerer at blive chikaneret uden for arbejde eller på arbejde, eller familien bliver chikaneret osv. Så er der en række forenklinger af arbejdsgangen, og der er også, apropos udbetaling af overarbejde, en situation, som vi jo også havde i politiet for 2 år siden, at der var en ganske stor overarbejdspukkel, kan I huske, i forlængelse af folketingsvalget med hård kurs og så videre, eller stram kurs hed det. Nu har han vist gang i en masse andre ting. Som havde oparbejdet en pukkel, hvor vi jo fik håndteret noget af det ved at sikre penge til at udbetale overarbejde. Og det er alt sammen rigtig godt, men det er jo ikke, altså det som er min pointe er, det løser ikke de strukturelle udfordringer på den lange bane. Og det, som jeg håber, at vi kan gøre, når vi når frem til forhandlingerne om kriminalforsorgen, det er selvfølgelig at understøtte de her kortbaneinitiativer, om jeg så må sige, men også at få taget nogle greb, som sikrer, at vi får løst de strukturelle udfordringer. Og jeg er helt med på, at Peters relevante opfølgende spørgsmål kan så være, om det på den måde efterlader vi jo så medarbejderne i en situation, i hvert fald midlertidigt, som er utilfredsstillende. Og det er rigtigt, og det er den situation, som vi er i nu. Jeg tror dog, hvis vi når hen et sted, hvor vi kan pege på, hvad det er for en udvikling, der kommer til at ske, at det vil være befordrende også for medarbejderens tro på, at det her kan komme til at fungere bedre, end det gør i øjeblikket. Tak. Tak til ministeren. Så har jeg selv et opfølgende spørgsmål, og det er i samme bane, som jeg spurgte ind til før, nemlig i forhold til, hvad regeringen har prioriteret i finansloven. Ministeren vil ikke sætte et beløb på, så nu kan jeg også prøve at afsløre min hjemmeregning for ministeren, og så se, om ministeren er enig i den. Hvis man kigger på de generelle bevillinger til kriminalforsorgen, jamen så ligger de, som ministeren ganske rigtigt siger, op til et fald. Den skrant er på 179 millioner kroner per min hovedregning. Slår man op i paragraf 35 på regeringens generelle reserver i finansloven, så ligger der en forhandlingsreserve på 240 millioner kroner til kriminalforsorgen. Men så fylder skranten op, så vil der så efter min hovedregning være 61 millioner kroner tilbage. Så mit første spørgsmål er, vil ministeren bekræfte et tal, at den prioritet, der ligger til kriminalforsorgen i regeringens finanslovsforslag, det er det, der ude i den virkelige virkelighed vil være 61 millioner kroner mere end det, der er i dag. Det var det første spørgsmål. Og hvis det tal er rigtigt, skal jeg så forstå det, ministeren siger omkring de kommende forhandlinger, som at ministeren anerkender, at det tal ikke er nok, og at ministeren i den sammenhæng ikke selv har tænkt sig at spille på banen med andre finansieringsforslag. Ministeren. Tallene er ikke helt rigtige, som de bliver gengivet, men den konteksten er rigtig, nemlig det, som regeringen kommer til at bære frem og lagt frem i finansloven, det er, med denne her finanslov, der vil vi kunne opretholde en bevilling, som svarer til den kriminalforsorg, vi har i øjeblikket, altså annullering og omprioriteringsbidrag, så man ikke skal fortsætte med besparelserne, videreførsel af de varige initiativer, der er taget, og udgifter til allerede besluttede kapacitetsudvidelser. Men det er ikke nok. Så vi med finansloven, hvis den står alene, så vil man kun kunne have en kriminalforsorg, der svarer til det, som vi har i øjeblikket. Og det er ikke godt nok. Og derfor skal der hentes ekstra penge frem.
Og derfor skal de partier, som vil være med til at løse kriminalforsorgens situation, skal komme med finansieringsinitiativer. Ellers kan de ikke være med i en aftale. Og derfor ligger der hos hver eneste parti en forpligtelse til at overveje, hvordan bringer vi flere penge ind. Kommer jeg med flere penge? Ja, selvfølgelig kommer jeg med forslag til finansiering, sådan at vi kan få den kriminalforsorg, der løser de strukturelle problemer. Men alle partier kommer til at skulle have hånden på kogepladen i forhold til at finde den finansiering, der skal til, hvis man vil løse det her problem. Man kan også vælge at sige, at det vil vi ikke af forskellige grunde politisk. Så skal man bare ikke have en forventning om, at man kan være med i en aftale om kriminalforsorg fremadrettet. Det er klart, hvis et flertal i Folketinget siger, at det her vil vi ikke løse, så kan jeg jo ikke tvinge et flertal i Folketinget til at løse det, men jeg har en forventning om, at en fælles erkendelse af de problemer, som kriminalforsorgen står overfor, også vil føre til en fælles løsning og et ønske om at bidrage og være med. Men bolden er givet op til en indsats for alvor strukturelt at hjælpe kriminalforsorgen, og jeg inviterer alle ind på banen. Preben Bang Henriksen. Ja, det sidste spørgsmål og besvarelsen kan næsten gøre det ud for mit spørgsmål, men jeg alligevel vil godt lige have bekræftet, altså ministeren satser på, at alle varige initiativer kan fortsætte, og alle de besluttede ting kan fortsætte, og det koster selvfølgelig sine penge. Forstod jeg så ministeren derhen, at ud over det vil ministeren komme med forslag, og ministeren mener meget fornuftigt, at også andre partier skal komme helt i orden, gør vi gerne, vil ministeren så komme med forslag til yderligere forbedringer af systemet her, og i givet fald, hvor mange penge taler vi om fra ministerens side? Tak. Ministeren. Ja, jeg vil komme med forslag til yderligere finansiering. Hvor pengene skal findes, hvor mange der skal gives, og hvad de skal gå til, det er noget, som vi tager ved forhandlingsbordet. Peter Skov. Ja, det vil lige prøve at vende tilbage til, det er det med narkotikaproblemet. Altså det, vi får narkotika ind i fængslerne til synlæderne. Ret voldsomt. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre ministeren, om ministeren kan fortælle lidt mere om, hvor problemet er størst henne. Er det de åbne fængsler eller de lukkede fængsler? Og hvordan sætter man ind over for de pågældende steder bedst, mener ministeren? Så har ministeren nævnt nogle initiativer, som jeg forstår lidt, man kan gøre, eller måske gør allerede. Fingeraftryk på noget af det, der bliver taget inde i fængslerne og lignende. Men hvis jeg sådan kigger mig rundt på, om der er noget særlig systematik i forhold til indsatsen for at dæmme op for narkotika, så er det mit indtryk, ud over det her med narkohunde selvfølgelig, som vi har fået heldigvis, ud over det med narkohunde, så er det mit indtryk, at der er ikke nogen særskilt narkotikaindsats. Det er ikke sådan en særskilt indsatsområde hos kriminalforsorgen. Det er i hvert fald det, jeg læser ud af de svar, vi har fået i det her. Og det er klart, at hvis man ikke fokuserer på særskilt, at der er et problem der med det resultat, at de indsatte jo så... altså det er svært at holde styr på de indsatte, hvis de er præget af narkotika. Så er der en udfordring. Og i den forbindelse vil jeg også godt høre, om personalet kontrollerer sådan dagligdags varer, der kommer ind i fængslet, madvarer, og man har tilstrækkeligt sikkerhedstekniske hjælpemidler til at kontrollere den indsats, og man hele vejen rundt har kigget på den praksis, der er i de respektive fængsler omkring det her. Fordi narkotika kommer, og hash heller ikke, kommer ikke ind i sig selv. Det er jo ikke bare noget, der sådan tilfældigvis lander ind i et fængsel. Altså, der er nogen, der gør det, og der er måder, hvorpå man gør det. Så jeg vil egentlig frem til, at man målrettet her laver en indsats, og jeg synes ikke, jeg kan se det særlig målrettet i dag. Ministeren.
Først til spørgsmålet om, hvor er problemet størst? Altså, vi har selvfølgelig noget statistik, som beskriver fund af rusmidler i fængsler og arresthuse i 2020. Og hvis jeg nu nævner, hvad der er af de forskellige elementer, som bliver fundet, så bliver der fundet amfetamin, der bliver fundet heroin, der bliver fundet kokain, der bliver fundet piller, der bliver fundet has, der bliver fundet hashmix, der bliver fundet alkohol. Den tunge mængde er, hvis man sådan lige kigger ned over tallene, hash og hashmix under en eller anden form. Jeg tror i virkeligheden, at det, der vil tjene svaret bedst, er, hvis jeg oversender sådan en oversigt, delt op på åbne pladser, på lukkede pladser og på arrestpladser, så man kan se, hvordan det fordeler sig i 2020 med antallet af fund og mængden. Jeg har det. Jeg har statistikken med her, men det vil være relativt omfattende at gennemgå det. Hvis udvalget gerne vil have det, så vil jeg selvfølgelig gerne gennemgå det nu. Men jeg tror, at udvalget vil opfatte det som, at jeg trætter, hvis jeg læser det hele op. Så skal jeg ikke sende det over, fordi den ligger der, den statistik. Så til spørgsmålet om kontrol. Altså, der bliver faktisk gjort en del for at undgå ulovlige effekter, herunder jo også narko i vores fængsler og resthus og så videre. Og det er en bunden opgave, som personalet prioriterer. Det sker, som vi snakkede om før, ved adgangskontrol ved visitationer, hvor der også, som Peter også nævnte, bliver anvendt narkotikahunde og urinprøver, som noget af det, som hører til i blandt redskaberne. Og så efterforskningsarbejde, hvor Kriminalforsorgen prøver at styrke den proaktive indsats, som skal tilvejebringe viden om, hvordan narkosmugling foregår. Men jeg er enig med dig, Peter, at det kræver et vedvarende fokus. Kunne vi gøre det bedre? Ja, det tror jeg da nok, vi kunne. I 2016 blev der udarbejdet standarder for visitation af celler og fængselarealer og indsatte med videre. Sådan som det er i øjeblikket, så vil der blive overtaget cellevisitationer. Hvor hyppigt det sker, det afhænger af sikkerhedsklasserne. Vi har jo fængsler, som er i sikkerhedsklasse 1, og så stigende sikkerhedsklasse 1 som den højeste klasse, selvom det er det laveste tal. Og jo højere sikkerhedsklasse, jo hyppigere visitation. Og det foretages ved, at der foretages en manuel sikkerhedsgennemgang af de genstande, som der er i cellen. Så er der cellevisitation. Det er mere omfattende end en celleeftersyn. Så der er sådan forskellige elementer, men jeg tror, at man må sige, hvis man nu sagde, at nu vil have en særlig fokus på det her, nu vil have nu vil bruge ekstra ressourcer på det, så vil det da sikkert også være relevant. Problemet er, at vi tager det ud af en ressourcemængde, som vi har snakket om, der er presset i forvejen. Ikke? Der er ingen andre, der har indtegnet sig, så vil jeg give ordet til Peter Skov for at afrunde samrådet. Ja, og tak til ministeren for at møde op og prøve at overbevise os her i retsudvalget om, at regeringen har fået på det. Og det synes jeg ikke rigtig, jeg er blevet overbevist om. Jeg synes, der har været nogle gode takter fra ministeren, og der er budt ind til et forhandlingsforløb, hvor vi også skal have penge med, som jeg forstår det her i den kommende tid. Og det er jo altid spændende, at man får indtægter og udgifter til at hænge sammen. Sådan skal det være. Men når det så er sagt, så står vi altså over for en noget af en Berlinmur, der skal væltes her. Fordi vi står med alt for mange indsatte og alt for få ansatte. Og det er egentlig en kurs, der er gået nøjagtigt sådan i flere år. Og i virkeligheden så har det måske ikke været så meget penge, der har manglet i de forløbende år. Det har måske i virkeligheden endnu mere været ansatte, altså rekrutteringen, der er haltet. Og derfor forudser jeg, at vi bliver nødt til at sætte ind, og så kan jeg også godt allerede nu varsle, at vi gerne vil kig på den her narkotikaindsats, både for at sikre, at dem, der sidder inde, de er ved deres fulde fem, når de er indsat. Også for at sikre, at når man sidder i fængsel,
så skal man jo egentlig ikke fortsætte den bane, man har været, den skæve bane, man har været på ude, før man kom i fængsel. Fordi det kan jo virkelig være årsagen til, at man lavede kriminalitet. Så risikoen for, at man laver ny kriminalitet, hvis man stadigvæk får narkotika og hash og alle mulige ting ind i fængslet, den er jo relativt stor. Og endelig så har vi forhold til vores retsbevidsthed her i Danmark. Altså hvis man sættes i fængsel, så er det jo fordi, man har gjort noget rigtig skidt, og der skal der være styr på det. Og hvis det er de indsatte, der bestemmer, om de skal have narkotika eller hash, og ikke de ansatte og ledelsen, så har vi et problem. Så har vi et problem over for borgerne. Så der er mange ting på spil her, og vi glæder os i hvert fald i Dansk Folkeparti til at deltage i forhandlingerne og synes, at der desværre er rigtig, rigtig mange ting, vi skal have fat på. Så det bliver nok nogle lange møder, der skal holdes. Vi siger tak til Peter Skaarup for at stille samrådsspørgsmål. Vi siger tak til ministeren for at deltage. Samrådet er hermed afsluttet.